Vi laver en lille gennemgang af skibets indretning. Vi skal lige ned ad trappen her. Så man skal passe lidt på nogle gange. Og skibet gynger, så kigger vi ud her fra hullet ud. Der sidder en og laver ikke en pind. Som vi lige har fået at vide, så passer skibet jo sig selv. Og så kigger vi lige hen, der er en lille opvask her, fordi vi vasker ikke op, når vi sejler. Det bliver man søsyg af. Og så op og se, hvordan det rasler og brager. Og her kan vi kigge ud på vandet. Men man er næsten nede på vandets overflade. Det er meget skægt at så ind og se, hvordan det hele det arter sig. Det er så køkkenet, det lille kvadratmeter her. Her har vi en soveplads, som er fyldt med grej. Det er mere regntøj, skulle der komme en skylde. Og så lige, hvis vi kigger tilbage, så har vi biblioteket. Ja, primært krimier. Og så går vi ind til toilettet. Ja, der kan I bare se. Ja, der har været en mand. Brættet er ikke slået ned. Og det er sovegemarkerne herinde. Og så lyder det, når man sover herinde. Man tror, det hele det brager og er ved at falde sammen, men sådan lyder det. Og så er vi inde i noget tøj og sådan lidt gummisko. Brugt til mors. Og så har vi konens soveplads. Der er noget mere ordentligt. Og søbøger. Og så har vi vores plads her, hvor vi kan tjekke ud, hvad vej vi skal. Og specielt om aftenen, men behøver ikke at være hernede. Det er jo ikke nødvendigt. Så har vi vores lille sømand. Og hunden. Det er Milou. Wuff! Og så en gang rod herovre. Og så har vi vores Tintin-samling. Og så kigger vi op. Manden er i gang. Han er i gang. Han har taget kikkert. Hvad må tro, han ser ud i kikkerten. Han spejder ud over. Så vi kan se, der er ingenting. Der er absolut ingenting. Der sker ingenting. Vi er i tidslommen. Som helst. Og man tænker, slutter det aldrig? Nej, det gør det ikke. Vi får først mad, når vi kommer frem. Solen står lige ned. Det er jo en prøvelse af rang. Og så kan vi lige kigge ud her. Man kan lige skimte Samsø. Men heldigvis så er der både en lille radio og en bog. Og lige hurtigt søkort og en god plads at sidde på, så skal man jo ikke bruge mere. Og hvis man er heldig, kan man få en plads i solen. Lige foran Dannebro. Og roret, der stadigvæk passer fuldstændig sig selv. Ja. Kan I have det godt?